Hej, velkommen til. I dag skal vi gøre det selv med Senior, og det er selvfølgelig på dansk. Rigtig god fornøjelse. I dag der vil jeg vise et modul, der hedder LM2596. Det koster 33 kroner, og det er egentlig et ret simpelt modul, men også et ret genialt modul. Det her er en DC til DC step down, det vil sige, at den tager noget jævnstrøm, og så kan man selv variabelt ændre det til en lavere spænding, som man har brug for. Når jeg sidder og roder, så er det tit og ofte med helt lave spændinger, altså fra på den anden side af 5, mellem 1 og 5 nogle gange. Så jeg har været ude i gemmerne, og så har jeg fundet en gammel Brother adapter, og den stikker man i væggen til 230 volt, og den giver i output 7 volt, og så giver den hele 1200 mA, så den er i hvert fald rigelig god til mig. Den sætter jeg til, og så skulle den gerne tænde, og det gjorde den også. Det viser, at den er den grønne. Det her, det er sådan et open circuit, det vil sige, at som man kan se på det første billede, der var, så er det altså uden boks. Boksen den står 100% for egen regning. Men lad os tage det et trin ad gangen. Kablet, som kommer fra min adapter, sidder i væggen. Den går på sådan nogle pinde her. Der sidder en pind både til indgangen, så sidder der så sandelig også en pind til udgangen. Og det fungerer faktisk ganske udmærket, i hvert fald indledningsvis. Men jeg har altså lidt ømt med open circuit, altså hvad skal man sige, en printplade, der bare ligger fuldstændig åbent. Den er jo meget modtagelig for støv og snavs og pillefingre og fedtfingre og alt muligt mærkeligt. Så jeg vil godt have det i en boks. Og det er så her måske, at man kan sige, at det ikke er helt gennemtænkt, det her print her, men for 33 kroner. Så det jeg fandt ud af, det var, at hvis jeg skulle have det i en boks, hvor jeg godt ville have displayet op, så var jeg nødt til at lade dem her af. For de var simpelthen for høje i forhold til displayet. Man kan måske næsten fornemme, at displayet det så skulle have siddet 1 cm under. Det synes jeg altså ikke er særlig elegant. I forvejen er det ikke alt for pænt. Så her, der har jeg bare fra den her boks. Det er en boks faktisk fra en anden adapter, som jeg bruger i et andet projekt. Det er det projekt, der hedder strømforsyning. Det har fået en ordentlig omgang varm lim. Og så når jeg finder en eller anden smart fancy kontakt med lys i, jamen så sætter jeg nok den på, så den kan tænde og slukke. Det er der absolut ikke behov for, men det vil jeg gøre, fordi jeg kan. Skal vi så følge systemet igennem ud til den anden side, hvor der jo bare sidder terminalerne på. Jeg har altså valgt at sætte de her krokodillenet på, for dem havde jeg rigtig mange af, og jeg synes, det er et rigtig godt, alsidigt værktøj. Man kan sætte krokodillenet på næsten alt. Det kunne også have været bananstik, og det kunne have været J-plug, T-connectors. Det kunne have været, hvad man nu havde haft lyst til. Men jeg synes, at krokodillenæben, de er de mest alsidige til mig. Så man nok ikke kan se, når jeg febrilsk prøver at pege her med skruetrækkeren, så sidder der 2 knapper derinde. Og det er jo rigtig smart med knapper, men det er ikke så smart, når man ikke kan komme til dem. Og jeg synes ikke, at det er min egen skyld, at jeg kan komme til dem. Jeg har puttet et lille stykke glas eller plastik foran. Der kunne man måske have fundet noget, der var lidt mere højglans eller pudset, men det går du nok til den første test. De her knapper kan man simpelthen ikke komme til, fordi de sidder som sagt 1 cm dybere eller længere nede end displayet. Så jeg fandt nogle andre kontakter, helt almindelige push buttons, altså ikke on-off, men momentary switches. Og dem har jeg bare lavet på de andre knapper. Jeg har faktisk bare ladet dem sidde drit, for det var simpelthen nemmest. Så den her fungerer ligesom den hernede. Det vil sige, at den tænder og slukker. Og når man tænder for den, så viser den en af de 2 funktioner, som displayet det kan vise. I øjeblikket, der viser det indgangsspænding, det vil sige det, der kommer ind fra min kontakt af. Og så er der en lille rød lampe, der lyser der, og der står inde, og det står utrolig småt, så det kan I ikke se. Der må I bare stole på mig. Og så i den anden side, når man trykker på den kontakt, ja, der skulle have lidt mere vold,
Så står der ud, og der står så 2,9. Det vil sige, at det er det, jeg har sat den på. Jeg har simpelthen sat den til, at den skal give 2,9. Så den får 7,9 ind, så giver den 2,9 ud. Måden hvorpå man regulerer, det gør man heroppe i toppen, og det bliver nok svært at se. Men der sidder en utrolig lille skrue, som jeg også har måttet bore et hul til. Og her kan jeg simpelthen dreje det ned, så skulle I forhåbentlig kunne se, at displayet det stille og roligt lister sig nedad. Og vi kan lige prøve at se, hvor meget jeg maksimalt kan trække ud af den. Jeg kan faktisk trække helt op til 7,1. Det er meget godt, når den kun skulle få 7,9 ind. Nå, vi skruer den lige ned i bunden. Og så har jeg en diode. Den sætter vi på. Det er en helt almindelig 10 mm. Hvid diode. Kold hvid. Kort ben minus. Langt ben plus. Og nu skulle den jo helst ikke lyse, og det gør den så heller ikke, for den får alt for lidt spænding. Når jeg så drejer spændingen op, den her, den tror jeg mener det er omkring 2,4 eller 2,2, der begynder den at, ja, den starter allerede nu, så kan den faktisk godt afgive en lille smule. Og den her perfekte, det er omkring 3. Det er der, hvor den er lys og bedst, og den er gladest, LED'en. Og det er jo ikke sådan her, at man skal styre LED'er. Det er bestemt ikke på spænding, det er på ampere. Men det er jo bare en test, den her. Og det fungerer faktisk rigtig godt. Hvis jeg selv skal sige det. Væk med den. Så kigger vi lige på boksen ganske kort. Det er jo bagsiden af en adapter, og der har jeg grimlet nogle huller. Og monteret det, så har det fået et ordentligt tryk 16 med min højt elskede limpistol, The Glue Gun. Og finishen er altså ikke særlig pæn. Jeg kunne selvfølgelig male det og gøre det rigtig flot, men nu vil jeg lige teste den og se, om det rent faktisk fungerede. Putte den ind i sådan et kabinet her, eller en boks. Og det synes jeg faktisk fungerer ganske udmærket. Den sidste problemstilling, man så kan støde ind i, det er med den her skrue her. Jeg har altså ikke ret mange skruetrækkere, som er så små. Fordi at en standard faseskruetrækker kan selvfølgelig på ingen måde komme i nærheden af at fungere. Der skal altså noget semi-specielt værktøj til. Og den bliver jo væk for et godt år, inden man får overhovedet set sig om. Så der har jeg sat en magnet på, så ved man da sådan nogenlunde, hvorhen man har sin skruetrækker. Ja, det var gennemgang af et DC til DC step-down modul. Endnu mindre kendt som LM2596. Tak fordi I kiggede med.